Det har været vildt mærkeligt at komme tilbage, og også vildt dejligt. De fællesskaber, som er her, de varer lang tid. Og det er virkelig en fantastisk måde at finde sig selv på. Og det der med udtryk og indtryk, altså det er jo ren terapi. Så tak, fordi I har favnet os alle sammen, og at I bare bliver ved. Tak. Tusind tak for alt det, som I har gjort for kulturlivet og ungdomslivet i Aarhus. Det har jeg sat meget stor pris på. Især da hele ungdomskulturen skulle rykkes op i Aarhus, og jeg var en del af kommunalpolitikken. Så tusind tak og tillykke, og bliv ved, bliv ved, bliv ved. Ja! Yeah. Yay! Ja! Yeah.